Jeg skal vise jer et trick, men jeg vil ikke vise, hvordan man gør. Jeg kan starte med at blande kortene. Og så tager jeg tre kort. Og de næste tre kort her skal hjælpe mig med at trylle med de tre kort, der ligger hernede. Jeg tager de tre kort her, det er raslebunken der. Så kan du se, at jeg har de tre kort her. Jeg tager det første kort, klør 10, selvom jeg kan lave alle de tre andre kort om til 10'er. Det kan du se her. Det er alle sammen, du laver til 10'er. Jeg har min kort her. Tager den her 10'er. Vender den om. Lægger den på bunken. Vender den om. Så jeg stadig har tre kort. Tag det næste kort. En klør kong. Så man kan lave de andre til konger. Det vil se. Kunne jeg godt. Sådan der. Vender den om. Sådan der. Så klør kongen her, ligger den på bunken, vender den om. Så jeg stadig har tre kort her. Så tager jeg det sidste kort, spar S, ligger jeg den i bunden her. Og nu tror du sikkert, at jeg laver dem alle sammen om til S. Men noget, der er bedre end 4 S'er, er en Royal Flush. Det kan være, at jeg laver en tutorial, hvordan man laver tricket senere, og lægger den ind. Men det gør jeg i hvert fald ikke lige nu.